Jeg spiser bare lige min dip. Spiser simpelthen din dip. Ja. Kan man også spise ketchup, eller hvad? Hvad fuck gør du ellers med det? Det er sådan halv... Det er sådan halv. Nej. Det gør man fandme ikke. Hvis man spiser noget, så er det fordi man tykker i det. Du tykker ikke i ketchup. Jo, du gør så. Nej, man gør ikke. Du sidder sgu da ikke bare og drikker det. Nej, så er det jo ikke det ene, så er det jo halv. Ah. Man kan jo ikke sige, at man spiser ketchup. Så drikker du også dine pomfritter, eller hvad, fordi du sluger dem? Hvordan fuck skal man sluge pomfritter? Ja, når det skal ned i maven, sgu da. Det er jo det samme med ketchup. Du sidder og tykker, og så drikker og så sluger du det, når det skal ned i maven. Ja, men du tykker jo ikke i ketchup. Nej, du tykker sgu da ikke i ketchup. Når du tykker på... Du dypper jo ned i din ketchup. Nej. Og så tykker du på din ketchup, og så drikker du, og så sluger du det. Ja, men der er det pomfritten, der er ligesom main, der er i det. Men du tykker jo stadig på ketchupen. Jamen, du tykker ikke på grund af, at der er ketchup. Du tykker på grund af, at der er pomfrit. Ja, men hvis du tog en skefuld pomfritter i... Nej, en skefuld ketchup i munden, så vil du... Alex er der enig med mig.